Echo starters across the room, trembling noises that come too soon. Spatial movement which seems to you. Dagslang, velkommen. Tak. Kan du plads? Jo, tak. Ja, så er der kommet svar på din blodprøve. Jeg kan med sikkerhed sige, at du er gravid. Så samles til familieaften. I aften siger Jehova i 2. Korinther om afholdenhed. Derfor, da vi har disse løfter, I elskede, så lad os rense os fra enhver besmittelse af kød og ånd, i det vi fuldender helligheden i Guds frygt. Clara, der er mulighed for, at du kan få foretaget en abort inden 12. uge. Not really sure how to feel about it. Something in the way you move makes me feel like I can't live without you. It takes me all the way. I want you to stay. Og Clara, som jeg fortalte dig før, du er 18 år gammel, så det er muligt for dig at få en abort, uden at dine forældre de bliver informeret om det. Hej skat, nu skal du høre, jeg tog en graviditetstest tidligere i dag, og den var positiv. Jeg er virkelig bange for, at jeg er gravid. Jeg er virkelig bange for det, og jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre. Fordi hvis jeg er gravid, så bliver jeg udstødt af Jehovas vidner, og det kan jeg ikke. Det er jo mit liv. Jehovas vidner er mit liv. Jeg ved det. Ja. Jeg kan ikke være gravid. Jeg er kun 18 år. Jeg skal jo ikke være gravid nu. Ja. Jeg elsker også dig. Ja, jeg ved det godt. Ja, jeg går til lægen og tjekker. Forskellige muligheder. Der er også mulighed for, at du kan bortadoptere. Du kan beholde barnet. Clara, er du okay? Echo starters across the room, trembling noises that come too soon. Se, mor, der er Clara. Hende snakker vi ikke med mere. Hun har taget et andet valg, så hun er udstødt. Resonating a mask of fear, hollow talking, hollow girl. Thoughts that I from the